her gang tager vi også udgangspunkt i en bog. Det er Per Lundgrens Tillidsmanden. Og vi er også så heldige at få forfatteren selv, nemlig Per. Ja. Som selv er tidligere tillidsmand. Og så har vi inviteret Sine, som også er faglig aktiv. Så velkommen til jer to. Og jeg tænker, at vi lægger ud med dig, Per. Ja. Jeg hedder Per Lundgren, og tidligere maskinarbejder, tillidsmand, og nu er jeg folkepensionist. Jeg har det meste af mit liv været faglig aktiv, politisk aktiv. Jeg har faktisk været medlem af KAP. Jeg har været tillidsmand i 25 år, og jeg har været den første lange strejke, jeg deltog i, var faktisk Nilfisk-strejken, hvor jeg efter 3 ugers strejke fik et los i bagdelen, fordi jeg synes, jeg var lidt for aktiv. Grunden til, at jeg i hvert fald sidder lige med ved det her bord, at jeg selv er faglig aktiv. Jeg er uddannet tjener. Jeg er gået fra at være ufaglært til faglært tjener. Jeg har været tillidsvalgt på Jensens Bøfhus og stået ret meget spidsen for den konflikt, i og med at jeg var den eneste tillidsvalgte eller tillidsrepræsentant. Og i dag der er jeg medlem af 3F Københavns bestyrelse og er for kvinde for brancheklubben Hotel og Restauration i København. Meget handler jo også om, i forhold til bogen her, at selvfølgelig er der nogle, klassiske metoder, som fagbevægelsen altid har gjort brug af. Men i dag er også bare en anden tid. Vi har et voksende, prekært arbejdsmarked, især når det kommer til de yngre generationer, hvor andelen af unge under 30, der er i en form for prekær ansættelse, er på over 50%. Og så er det også en anden organiseringskultur. Nogle af de strejker og aktioner, du har beskrevet, har jeg for eksempel svært ved at se, at jeg skal kunne mobilisere nogle unge, eksempelvis tjenere og cafémedarbejdere og kokke, til at lave i dag. Det er mere hurtig kommunikation på sociale medier, lidt blandet med humor. Humor fungerer jo nemlig altid godt. Og jeg mener ikke, at det en tillidsrepræsentant eller en faglig aktiv har samme rolle, som en fagforeningsformand har. Så det kunne også være spændende at diskutere det. Jamen, altså, en tillidsmand er jo lige så forpligtet som en fagforeningsformand til at en tillidsmand må ikke deltage i strækker heller. Så en tillidsmand skal jo sige til, i det øjeblik, at der er uro på arbejdspladsen, skal tillidsmanden sige, jeg vil gerne bede om at gå tilbage til jeres arbejde herfra. Så det kræver altså en tillidsmand, der er progressiv, en tillidsmand, der vil en anden linje end den fagretslige system. Så er vi måske alligevel enige nu, hvor du også nævnte det med, at tillidsrepræsentanten jo også har samme, skal man sige, forpligtelse til at fortælle de eventuelle konsekvenser, der kan være ved at strejke. Men, og det er jo den her balancegang, som formændene jo også har, men det er jo ikke ens betydende med, at der ikke kan foregå alt muligt andet under bordet, ved siden af bordet, så der var vi alligevel enige, og jeg elsker, at det bliver filmet, det her. Vi så jo typograferne i sin tid, det er i hvert fald noget, som jeg bruger lidt i min bog, ikke? Bare kort, ikke? Der så vi jo nogle mennesker, eller en fagforening, som hævede kontingentet, og gav penge til selvfølgelig under bordet og så videre og så videre. Og på den måde, hvis man kan sige, hvis det blev en trend, så underminerede man jo hele det system. Det kræver så også, at fagbevægelsen bliver progressiv. Fagbevægelsen er i dag, set med mine øjne, på nær nogle ganske få enklaver, socialdemokratisk. Og vi skal jo have fat i det her, det er jo vejen til socialismen, set med mine øjne. Så derfor ser jeg jo den faglige kamp som en fagpolitisk og en politisk kamp, som jo er en meget, meget væsentlig del af det, at arbejderklassen skal rejse sig på et eller andet tidspunkt og kræve et nyt samfund. For eksempel så vi i gamle dage, eller i 70'erne, der oplevede vi jo demonstrationer inde på Christiansborg. Hvorfor skulle man ikke kunne gøre det i dag? Siden i dag er der efter min mening på mange måder meget mere truende klimaforandringer og ting og sager, som vi har i dag. Der stod vi jo ikke så mange, som dengang at kronprinsen blev kongen, desværre.
Men vi stod der noget, vi stod der, vi rakte der ud til gelænderne og så videre, der var der i hvert fald over 100.000 mennesker, ikke? Og der havde vi jo den stande diskussion omkring, jamen, hvordan får vi det her kippet over til at blive en generalstrejke? Men det tog de faglige ledere ikke. Nu er jeg gammel pensionist og en gammel runkador for 47, så jeg skal jo ikke sidde og gøre mig klog på hvordan de unge skal gøre det, men det er bare min. For at sige det som det er, min generation og generationerne yngre end mig er på nogle områder opdraget til i højere grad at være individualister. Mm-hmm. Det vil sige, at hvis vi ikke kan se os selv en til en i sagen, så er der ikke så stor chance for, at du ser os gå ud på gaden. Så når det kommer til klima, der er der en klar identifikation, så der kan du godt se unge mennesker på gaden. Hele spørgsmålet om Gaza, der er der en klar identifikation, der kan du godt se unge mennesker gå på gaden eller lave meget aktivitet på sociale medier. Når det kommer til arbejdsforhold, så er mit indtryk, at udover den manglende tilknytning til den naturlige manglende tilknytning til fagbevægelsen, som ikke længere kommer i opdragelsen. Jeg ved ikke, der er en forældregeneration, der har glemt at fortælle vigtigheden af det, på trods af, at de selv måske har været en del af påskestrækkerne. Så har de her unge mennesker, de ser det lidt som en gave, at der er arbejdsgivere, der vil ansætte dem, på trods af, at de er ufaglærte, hvis de for eksempel har det som et studiejob. Og de taler ikke om løn med hinanden, så de ved ikke, hvad de burde få. Og så er den der fleksibilitet jo egentlig meget fin, hvis man også har et studie, der skal passes med aften- og weekendvagter. Og i dag, der skal vi starte på det skridt, der hedder forstå, at der er et problem, og det gør de ikke, medmindre de kan identificere sig med problemet, før de kan gå på gaden. Og derfor har vi blandt andet lavet en kampagne, der hedder Ung og Underbetalt, hvor de ser, hvad man egentlig burde få, sådan nogenlunde i løn. Og så sker der altså noget, når de her unge mennesker ser, at de får 70 kroner mindre i timen. Ja. Så der er lang vej før, at vi samler os ude på Christiansborg på grund af det her. Ja. Vi sidder her i enhedslisteregi. Vi sidder ikke i et eller andet tilfældigt sted. Vi sidder i en venstreorienteret organisation, som skal være dem, der skal rejse arbejderklassen og rejse folket til, at vi skal have et andet samfund. Ikke? Og derfor så er man også nødt til at lave en strategi for fagbevægelsen. Man er nødt til at lave en strategi for, hvordan vil man ændre den fagbevægelse. Det jeg mener er bare, hvis man hele tiden er lovlydig og en lovlydig borger og ikke tør gå imod det ene og det andet og det tredje og det fjerde. Vi er nødt til at sige, som jeg citerer her, tværs igennem lov til sejr. Ikke altid, men ind imellem. Og den skal vi have i hovedet. Det er en god sang, som man skal synge en gang imellem. Og det gør I sikkert også her i Enhedslisten. Det er jo ikke fordi, at vi som parti ikke har nogen idéer og tanker om hvilken vej vi ønsker, at arbejderrettighederne skal gå. Men jeg mener faktisk, det ville være forkert, hvis vores faglige landsudvalg skulle have til opgave at nærmest lægge planer for at skulle, hvad skal man sige, overtage fagbevægelsen. For at sige det groft, det er ikke den vej, jeg synes, vi skal gå. Formålet, om det er som enhedsliste, eller om det er som faglig aktiv tillidsvalgt, enten på en arbejdsplads eller i fagbevægelsen, synes jeg aldrig må være, hvad får jeg ud af det her? Formålet må altid være, hvad kan jeg hjælpe med at sørge for, at arbejderen kan få ud af det her? Det er i hvert fald sådan, jeg godt kan lide at arbejde som faglig aktiv. Når jeg har uorganiserede kollegaer, så tænker jeg ikke, hvad kan jeg gøre for at få den her person meldt ind i fagforeningen eller i Enhedslisten for den sags skyld, men i stedet for at vente om at sige, prøv at se, om jeg kan få en dialog op og køre om vedkommendes privatliv. Hvad er det, der tynger dig? Altså det der med at have et formål om, at vi skal have noget ud af det, det tror jeg ikke er måden, man opnår det i sidste ende. Det tror jeg vil være mine afsluttende bemærkninger.
til det. Okay. Jeg tror, at vi bliver nødt til at runde af nu.